Sådan. Velkommen til Jørgen Christines hjørne. Det her, det er Hans. Hans, han er ked af det. Fordi han kan ikke lide tang. Men hans ven, Bent, de ligner hinanden ret meget. Men Bent har en lidt større hale. Bent, han kan godt lide tang. Så han spiser det hele tiden. Men han holder sig slank alligevel. Sådan. Der er... Bent. Hansen har et problem. Det problem er, at han ikke er sådan en her. En kødæder. Fordi Bent, han drømmer om de små fisk, som bliver stegt. Så dufter de lidt. Men faktisk, det her, det er for øvrigt Gunnar. Gunnar, han er faktisk ked af det også. Og lidt sur. Fordi Gunnar, han kan slet ikke lide fisk. Han drømmer meget mere om saftig tang. Wow. Nice. Awesome.